Det er sgu næsten synd for dem. Ja, folk med vore talenter skulle nok kunne klare sig. Det var skide godt, du kom, Anker, forstår du? Vi har det mindre uheld, det er ventilerne og pakningen, du ved. Ja, nemlig! Nå, I har nok truffet Bitterøv. Bitterøv? Ja, den her var så venlig. Ja, han er god nok, Bitterøv, selvom han ikke kan snakke. Han er ikke så tosset, som han ser ud til. Han går ikke en kat for træd. Nej, som enten gør han af. De ligner en flok amatører, så vi tror, de må vide noget. Måske har de en plan over bunkeren, den kunne vi godt bruge. Kan I se det kryds der? Ja. Ja, hvad er det? Der ligger der en skat begravet. Millioner i guldbarer og engelske og amerikanske penge. Hvad siger I så? Jeg har det! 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 Sagen er klar. Men hvad fanden gør vi, når det hele er fyldt med vand? Skaffer noget dykkerudstyr. Selvfølgelig. Det... Så med den hjelm. Ja, vi skal lige have vandslangen på. Hold da kæft, vandslangen. Det er luft. Hør så det, Egon. Det var sgu meget god. Pjat! Motorbølle! Hunderhoved! Hænger højt! Nej, hvor er millionerne? Ja, jeg spørger bare. Du har låst millioner. Jeg kan ikke se noget. Men det måske heller ikke din skyld. Tid stille. Det er forgas. Elendige amatører. Klodsmajor. Klamhugger. Talentløse skiderik. Ingenting kan du klare. Ingenting. Ikke engang et skidehul kan du lave. Opmærksom på, at det er livsfarligt at bygge sig inden for afspærringen. Ja, så sagde jeg velkommen til.